Hej, Marete. Hvad? Hvor er jeg? Du er i trykkammer. Hallo? Der står to spande på gulvet. En lukkomspand og en madspand. Der er en sluse ned efter døren. Spandene bliver skiftet én gang i døgnet. Nej, nej, luk mig ud! Merete, du kommer aldrig nogensinde ud. Nej, luk mig ud! Nu pumper jeg lufttryk i dit kammer op til 2 atmosfærer. Det går rundt i dine ører, og det vil sprænge dine trommehinder. Men du vender dig til det. Vi ses om et år.